Jamen, vi fortsætter jo med den daglige video omkring teamerne i FIFA. Den daglige video omkring teamer i FIFA. Og Arsenal skal vi også lave. Arsenal er jo lidt et ostehold. De er jo ikke så gode, som de har været jo. Det må vi erkende. Men i gamle dage, før I nok blev født, der var Arsenal en af de bedste hold. Hvis ikke. Ej, ikke de bedste. United har været bedst længe. Men Arsenal var ikke til at fucke med. Arsenal var ikke til at fucke med. Vi kører den her formation igen. Arsenal faktisk er et hold, der fortjener meget respekt, men de mangler de sidste penge på kontoen, for at de sådan kan blive rigtig, for Arsenal kan blive rigtig stødende. Hvis det er sådan lækkert at lave FIFA-video på det, så vi laver altså min kanal om til FIFA-kanalen. Vi laver den kanal om til primært FIFA nu, fordi jeg synes, det er sjovere. Det synes jeg i hvert fald er sjovere at lave FIFA-videoer, end at lave inden at lave reaktionsvideoer. Det må jeg altså bare sige. Det synes jeg er sjovere. Altså det må jeg bare sige, Ulders. Det er altså sjovere at gøre. Så, det er det, vi gør. Nå, vi kigger på det her. Arsenal. På målet. Jamen, der er det jo ham her jo. Han er godt nok Chelsea-miss. Men Peter Cech. Jamen, Peter Cech har spillet 4 år i Arsenal. Og de blev det faktisk til. Han var lidt dårlig til sidst, men altså 110 kampe, synes jeg, du står her. 3 gange så mange kampe i Chelsea, så han er Arsenal's målmand. Han er også Arsenal's målmand, så det er jo en stor connection allerede at starte der. Det her, det er altså monsteragtigt. Måske den sjoveste, målmand her, du kan få. Du kan se her. I sin prime har han ikke hatten på, men har han så på sin moments, ikke? Så ja, nu er min datter larmer lidt, ikke? Det er ikke noget godt ved. Peter Tjekkebassen. Shit, en stor connection, right at giga, at have ham ind. Og så har du herover, så har du ham her, han er lidt den samme. Ashley Cole herover, dag 1. Ja, der må den her være bedre. Der er den her bedre, fordi at han er hurtigere, ikke? Så Ashley Cole, også en stor connection. Herinde vil jeg sige, så har vi en campermis her, som er fucking gigantisk. Han er en af de største kort, hvorfor kan jeg ikke skrive det, Campbell? Der, og det bliver Campbell, jeg kan ikke stave. Og der er, ja, der er den her hurtigere, men vi tager den her, for den er mere lækker, ikke? Så allerede her har du 3 icons, og nu skal jeg lige i tænkeboks, hvem de har på højre bakken, fordi, og hvem de har. Arsenal FIFA 22, Arsenal FIFA 21, skal vi lige se her sammen. Fordi hvem har Arsenal egentlig i midterforsvaret, som vi kan bruge til noget? Ja, hvem har de egentlig Arsenal? Og Saka venstreback der, okay, det er faktisk gangster. Han spiller, kunne spille den venstreback der. Men altså, hvad har de her Arsenal? Okay, de har Tierney her, okay. Tierney, og så er der Bellerin, og midterforsvar, det er lort. Du er forhåndet Ben White, ikke noget med det? Gabriel her, okay. Vi tager her, Tierney, ham kan vi tage herover, ikke? Lad os tage den her, den til at gå ud, ikke? Man kan også, vi kan også bare putte ham i midterforsvar, og så er der Bellerin her. Bellerin, han har været lækker. Bellerin. Han er også lækker nok, men det er ikke den største stødning i missen nogensinde. Man kunne egentlig godt tage Ashley Cole herind. Det kunne man egentlig godt. Fordi at hvis du siger Ben White her, han får selvfølgelig nok en upgrade. Ham de har købt, ikke? Det bliver lidt ostekage, så han kommer lige herud, og det må vi lige. Så er der David, så skal vi have David Lewis flashback eller et eller andet. Hvis du er en stor miss, og du ved, hvem Arsenal har haft, som er i FIFA nu, så giver mening at kunne putte herind. Så skriv lige, fordi at her, der er faktisk spejlblank. Bortset fra, at de har Petit her. Arsenal, han er en stor Arsenal-miss, Petit. Der har han en venstre bakkort her. Så ham kunne du godt fyre ned i midterforsvaret. Det ville du godt kunne gøre. Det vil kunne godt give mening, hvis vi putter Tierney hernede. Så vi kan godt putte Petit derned. Det er okay.
PSG-fodbold, han er stor Arsenal-miss her, ikke? Altså, det kunne man godt. Arsenal, 3 år i Arsenal har han. Okay, han er mest Monaco. Han er Arsenal, Barca, Chelsea, ikke 3 år i Arsenal, men det er stadig ikke dårligt. Ja, Vira ved jeg godt, han kommer vi til, ikke? Vira, så det er jo, det er okay det her, men man må alligevel sidde derude med en dårlig fornemmelse, når man laver holdet. Men okay, hvis man putter Tjerni herind, og Baks er gode center, Baks er nogle gange bedre end centerbaks nede i forsvaret. Så det er ikke dårligt, men nu putter vi Petit ind, ikke? Så tager vi hernede, Vira. Han er jo, det er der, han havde sin store tid, sin prime i Arsenal, så han er Arsenal-mand. Ind til benet, ikke? Det må vi sige. Arsenal, de er 21. Lad os lige se, hvad de egentlig har. Jeg er ikke den største Arsenal-miss. Så er der ham der Partey-missen, som jeg kan få ind her. Jeg ved ikke, om det er det bedste, vi har herinde. Partey-miss. Der er selvfølgelig også Ødegaard. Xhaka gider ikke snakke om. Og så er der Saka her, som også er lækker. Men der mangler lidt gas på mit ben. Det vi så kan gøre, det som vi også skal gøre, det er, at vi skal have en Pires. Han kan man også godt bruge på midtbanen. Det er okay, han er lidt offensiv, men det er okay. Jeg har faktisk pakket Prime Pires her. Det er okay. Han er fin nok. Nu kan det godt være, at vi lige skal ændre formationen. Det gør vi altså. Vi kører sådan her, okay? Vi kører på sådan her. 4-3-3. Sådan her kører vi. Så kan vi have Pires derop. Og så har vi herop Overmars. Han er en stor connection. Kæmpe pace og 5 weak foot. En stor, lækker miss. Ikke? Og så på campladsen, der er der Dennis. Han er en stor miss også. Ikke en gud i FIFA, men alligevel, hvis jeg havde ham i hvilket som helst tider, ville jeg være glad for ham i starten. Han er grinerende at spille, men han har det der lækre blonde hår og sådan noget der. Så han er stadig en connection op, og så har man selvfølgelig PT her, og så kan man rykke Tjerni her. Så altså, holdet begynder at tage form, og Pires, når han kommer i prime, er også okay. Men hvis vi lige dropper Pires her, så det jeg egentlig vil gøre, det er, at vi egentlig siger Aubameyang til Auba. Aubameyang. Jeg vil egentlig have Aubameyang, vi tager den her ind form, ikke? Aubameyang, så kan du rykke rundt på den, som du vil. Ham vil jeg nok tage derover, ikke? Og så har du selvfølgelig også Saka. Han bliver monster jo, det har vi jo set jo. Selv nogen som mig, som ikke rigtig vidste, han bliver jo monster herover, så det bliver han jo future star. Han har aldrig fået future star. Han, jeg tror ikke, han fik future star sidste år. Det får han jo nok i år, ikke? Så det er nok den rigtige formation herover. Det er faktisk et fedt Arsenal-team, men nu når vi tænker over det, prøv lige at se det en gang, ikke? Saka, du har Aubameyang, du også kan få ud, ikke? Og så videre. Og angriberen giver jo sig selv i Arsenal. Det har jeg rundt tjekket taget den, ikke? De har en Pepe også, som er. Men nu snakker de helt, helt store gedehams. Så er der jo en mis på toppen, som er den største, ikke? Største mis, det er selvfølgelig Angri mis. Nu tager vi Prime, vi ved godt, vi snakker om her på dag 1, ikke? For han har kun to kant på dag 1. Men altså, sådan her ser det ud. Så kan du måske gøre sådan her. Saka ud. Hvis vi skal holde os til det, så kan vi tage Auba på toppen her. Nu tager vi lige informen for grineren. Og så hvis du ikke kan få Angrien her, så kan vi bare tage Baby Angri. Så altså, det er ikke dårligt det hold her. Midtbanen er fuld flæk. Der mangler lige en ostemis bakken. Kan du ikke klage over Campbell? Kan du ikke klage over ham her manden? Kan du selvfølgelig heller ikke klage over Pilcek? Så Arsenal-holdet er nemlig gangster, vil jeg sige. Det her Angri-kort her, det er rigtig godt. Det ser ikke så godt ud at shoote med, så videre, men det er et monsterkort, det her kort, det er det faktisk. Så hvis du er Arsenal-mand derude, så kan du altså godt få noget rigtig, rigtig stort i missen heroppe. Prøv lige at se pacen op foran. 93, 94, 95 på de tre forreste her. Overmars er en 5 weak foot. Angri er en god, det må vi sige. Og Aubameyang er heller ikke drogende. Bergkamp, du kan også møde Bergkamp på toppen. Bergkamp, Kane, Vira her, Petit. Det er stor miskæmpe, han er en kæmpe mand, tjek. Så det er, du kan godt være tilfreds med de her timer, for det er lækkert, det er stort, det er fucking fedt, det er hold. Det er meget fedt hold. Det er et utroligt, utroligt fedt hold. Det må man sige. Det er det faktisk. Så det er lækkert. Vi kommer ikke helt op og støde der, hvor vi tænker, fuck, er 9 og så videre.
Det gør vi ikke. Det gør vi ikke, men Henri Prime, hvis du siger Henri Moments her, som man godt kan få råd til, hvis man kører Arsenal, så er det voldsomt, ikke? Det er, hvis du siger Bergkamp her også, det er voldsomt, det hold her. Vi elsker booster, ja, det gør vi. Det er et flækkehold. Det er det. Det er ikke det bedste af det bedste, men det er meget, meget, meget fedt. Trods alt, vil jeg sige. Så hvis jeg var Arsenal-fan, så havde jeg i hvert fald kørt Arsenal på min RTG 100%. At nu jeg glemte Arsenal, det kan godt være, der er en enkelt icon, jeg har glemt. Piras er lidt kedelig. Hvis der er en icon, jeg har glemt, så skriv det lige. De mangler lige en Tony Adams, David Seaman eller et eller andet lækkert, før de rigtig, rigtig støder, ikke? De mangler lidt flere icons, det fortjener de. Arsenal har kæmpe fanbase. Vi glæder os til den dag, Arsenal kommer tilbage på toppen. Det bliver fedt. Nu er jeg jo en fan, men vi glæder os til den dag, Arsenal de er rigtig støder. Det fortjener de. Så bliver Premier League sjovere, ikke? Skriv, hvad du synes om Arsenal, og så husk at komme med forslag til næste time. Jeg synes, det er Arsenal er mega, mega fedt. Der er ikke så mange muligheder, men en Saka er jo fin nok. Saka her, ikke? Han er jo giga nok på over det her venstrebakkort. Det er altså et mega fedt venstrebakkort, han har her, ikke? Saka givet ham her. Og så er der ham der Pepe også. Altså, så det er ikke... Det er ikke fordi, det er helt væk Arsenal hold. Og der er også nogle flere. Der er David Luiz, når han kommer med sin flashback. David Luiz. Der er nogle... Der er nogle flashback-misser, som godt kan være store i Arsenal, ikke? Nå, skriv, hvad jeg synes om Arsenal holder, gutter. Vi er hurtigt videre. FIFA 22 bliver kørt på den mest psykotiske klinge nogensinde. 5 millioner packs, 5 millioner points dag, ikke? Hey.